Ja, så velkommen her til en pilgrimspræst dagbog. Og jeg er ude at besøge Heidi Lind Pedersen herude på Ådalen Retræte, som ligger 10 km vest for Aarhus og Randers. Og vi er jo vi har haft en episode 1, hvor vi sådan talte om de første år og den unge familie. Men jeg synes, vi bliver nødt til at have en episode 2, fordi det bliver ved og ved. Så velkommen igen, Heidi. Tak. Jeg er glad ved, at du har mod på at fortsætte. Jeg er jo lidt, for ikke at sige meget nysgerrig, så derfor kan det jo godt ske. Jeg trækker det lidt, men det er fordi, jeg synes, det er så fascinerende, det her liv, der rører sig. Og nu tænker jeg, at I var jo sådan en god, altså virkelig, kan man sige, i bedste forstand, en ordentlig familie. Gæstfri og klar til at lade andre følges med og invitere ind og være en åben familie i den forstand, at en ungdomsgruppe og jeres egne to børn, og I voksede jo til, og kan man sige, kom med det var jo meget det der kirkeliv, menighedsliv, som sådan havde en venskabskarakter, familiekarakter, miljø, og passede jeres jobs, og gjorde, som man skulle, og men så altså, kan du fortælle lidt om, hvad? Fordi så pludselig kom der jo bevægelse i det, ud over det sådan almindelige, kan man sige. Og det synes jeg også, vi er nødt til at have med, når vi skal snakke om dig og din mand Johannes. Ja, men det er jo rigtigt. Altså, vi havde hver vores arbejdsliv, og jeg var jo inden for mikrobiologi, inden for fødevarebranchen, hvor jeg var laborant og fik også meget hurtigt sådan lederansvar inden for det felt, og personaleansvar, og ja, hvad det nu følger med at have lederansvar. Og det kan man sige, det er jo sådan noget af det, jeg har vokset ind i, eller haft nogle naturlige talenter for, eller sådan. For på den måde, så blev det bare sådan, at det var mig, der tog sig af det, og når der så blev en eller anden form for en stilling lige i Norge, jamen, så var det mere sådan også naturligt, det var mig, der tog den. Så på den måde har jeg sådan lidt vokset ind i det også, at tage mere ansvar der på mit job. Men altså, jeg nåede så også sådan til et punkt, hvor det var sådan der, jamen det var sådan lige før jeg blev 40 år, kan jeg huske, hvor der så blev en omstrukturering i mit arbejde, altså hvor jeg altså ligesom blev tvunget til at vælge, om jeg skulle noget andet. Fordi at min arbejdsplads fysisk skulle slås sammen med en anden og flyttes til en anden by, og så stod man jo lidt der, vil jeg følge med, eller... Så jeg havde sådan lidt gået og tænkt på, også det at blive 40. Altså hvis jeg vil noget andet i livet, så er det altså nu, at der skal tænkes tanker omkring det, eller træffes nogle valg. Og når jeg sådan kigger på mig selv, så tænker jeg, at det der med sådan at gøre noget helt anderledes, det er ikke sådan lige det, der ligger til højre ben. Det letteste, det var jo at følge med. Ja, det var det, du var vant til. Eller ikke sådan helt, men altså alligevel, som du siger, du var ikke sådan den, der var helt ude over kanten. Nej, det var jeg ikke. Men der vågnede din indre lille søster lidt, altså hende der, som sagde, hør, der er noget eventyr, jeg ikke får med mig, eller noget nyt, jeg skulle undersøge eller opdage. Ja, så jeg havde jo egentlig sådan det her med psykologi og den tilgang, altså var kommet sådan til at interessere mig. Så jeg var jo nået dertil, at hvis jeg skulle noget andet, altså hvad var det så, jeg ville? Og der tænkte jeg jo lidt på, skulle jeg læse til psykolog, altså så var det ved at være godt sidste udkald, i og med, at jeg jo snart blev 40. Så jeg rent faktisk så undersøgte jeg, hvad skal der til for at komme ind på studiet? Og jeg var ude og, kan jeg huske, at snakke med en... en studievejleder ude på Psykologisk Institut eller afdeling derude.
Men altså, der fandt jeg jo ud af, at med min matematiske studentereksamen og med mit gennemsnit, så skulle jeg søge ind på kvote 2. Og jeg skulle mange ting for at overhovedet at blive kvalificeret til at blive optaget. Og det gjorde jeg sådan lidt op med mig selv. Ej, altså, skulle jeg bruge sådan lidt 2 år på at supplere nogle ting for at, før jeg kunne begynde at søge. Så det er egentlig først, at skulle have et par år på skolebænken, inden jeg kunne gå i gang med studiet. Ej, det virkede som lidt for stor en mundfuld for mig. Så det valgte jeg så. Ja, men det var jo også sådan mere praksis i det måske. Det var det, du ville til. Altså, det var ikke så meget det teoretiske studium eller sådan der. Nej, altså jeg var også sådan begyndt i mit frivillige arbejde, sådan det der med at også altså have med andre mennesker at gøre og sådan lidt samtale og sådan. Der fandt jeg ud af, at jeg kunne egentlig godt bruge nogle flere, kan man sige, redskaber eller menneskekendskab eller jeg trængte måske til at blive klædt lidt mere på med nogle ting. Ja, så altså, det er jo i grunden. Det er jo til brug, eller sådan. Ja. Ja, det er jo det der. Det er jo ikke sådan en teoretisk udforskning. Det er jo mere det der kunne du til vandring og samtale. Ja, det var så. Og så var jeg jo i sådan en fase med, jamen altså, hvor meget jeg ville det her. Altså var det noget, jeg skulle leve af, fordi så var jeg jo nødt til at tage uddannelsen. Eller var det bare noget, som jeg ville bruge i min fritid, altså så skulle jeg nødvendigvis ikke have en uddannelse, men så var der måske noget andet, jeg kunne. Ja. Og det var så lidt i den forbindelse, hvor jeg så altså fik kendskab til det her Telaias koncept, som var noget, hvor der var nogle psykologiske redskaber, der var nogle weekendkurser, sådan, men det var ikke noget, som var, kan man sige, adgangsgivende til nogen ting, men det var mere bare sådan til personlig udrustning. Ja, den der. Jeg kan huske det der, at du kom ind i det og også begyndte at undervise i altså alle de her kan man sige, terapeutiske færdigheder og relationskompetencer. Og, ja, så det blev sådan et frivillige arbejde, du valgte. Det blev det frivillige arbejde, ja. Og til at styrke det, og også til at præcisere det lidt, altså at jamen, det er den vej. Ja. Det vender, altså det kunne jo have vendt til så mange ting, men det var det her felt, der... Ja, og det var også en periode, hvor jeg på den måde altså selv blev udfordret i, altså omkring mig selv, og kom i kontakt med nogle sådan af de der ting, men der ikke lige ligger på overfladen, og det kan jeg huske, at altså nogle af de redskaber eller den undervisning, jeg måske var med til og prikke til nogle ting. Så det var også en periode, hvor jeg altså arbejdede med mig selv. Ja, så på en måde, altså det der hamskifte, eller altså ligesom sige, jamen jeg var lige nået til vejs ende i den måde at være til på, og se mig selv på den måde, bum bum bum. Og nu skulle det bryde igen til et eller andet der omkring de 40 år. Og hvordan var det, at det er noget, der rører sig, det er gravid igen, ikke? Altså. På en anden måde, med mig selv. Altså, ja. Hvordan var det, kan du huske det? Altså, du undersøgte ting, og du var lidt, jeg vil ikke sige utidig, men altså, det var ikke settled på en måde, det var ikke så fast, som det plejede at være. Hvordan var det, at de der sider kom frem? Kan du huske det, at nu det drejer sig ikke om status quo, nu drejer det sig om, at noget nyt mærkes? Ja, altså på den måde, så kan man sige, at altså, jeg har altid været glad for mit arbejde, mit job. Så det var ikke fordi, jeg på den måde var ked af mit job, eller træt af mit job, eller sådan, at altså det var nok lidt, jeg fik nok lidt stød til det her med, at der skulle ske noget andet. Med arbejdspladsen. Og det var nok det, der gjorde, at jeg så kom i gang. Men men man kan sige, at det, som jeg gjorde på mit arbejde, det var jo ikke så meget, kan man sige, at bruge mit indre menneske. Selvfølgelig bruger man hele tiden sig selv på en eller anden vis, men det var jo meget sådan...
produktorienteret. Ja. Du skulle ikke snakke med de mikrober. Så. Nej. Så der var jo et eller andet, der sådan meldte sig om... Ja, altså, som den... du også havde fået lidt smag for, altså mennesker ville godt snakke med dig og, ja. Og dele deres liv. Og, ja. Og du kunne mærke, jamen det ville jeg også gerne, men... der er altså, jeg skal også være mere duel, eller jeg kommer til kort her og der, eller... Så det blev også en proces indad, der blev kaldt på. Ja. Ja, og du kunne mærke, hvad jeg skal til at have med mig selv at gøre på en anden måde. Og det var, ja, og det gjorde du så, kan man sige. Og så vi, fordi vi, og der var du jo det der til lejre, så i det felt der, og så vil jeg godt, lige springe frem, fordi vi skal jo have det med, ja. At det trak jo op til et større jordskælv, kan man sige, eller hvordan man nu vil sige, jordskælv, men i hvert fald et gennembrud af en helt anden art. Ja. Kan du ikke lige... Altså, det skal vi jo have med, Heidi, hvordan det nu skal se ud. Ja, hvordan, ja. Hvis jeg spørger, hvordan kom det der til, at alt det der, du trods alt havde holdt kontinuiteten og orden og stadigvæk til gode at se det ene eller andet, og pludselig så skal det hele lægges om, ikke? Sådan for alvor. Jo, men det, der startede det var jo, at min mand var jo så på et tidspunkt ansat i kirken og havde været det i nogle år. Og han nåede sådan en punkt, hvor han fik sådan en udbrændthed og lidt sådan mistet, kan man sige, fodfæstet orienteringen. Hvor han så i den proces støder på retrætebevægelsen, hvor han lander på en retræte i Sverige. En stille retræte, 5 dage, op hos en retræteleder, der hedder Magnus Malm. Da han kom hjem derfra, der kunne jeg jo sådan se, at det havde gjort noget rigtig godt for ham at være afsted og møde det her, som han jo berettede lidt om, men stadigvæk var jeg sådan lidt det der med den her stilhed, at man var afsted sammen med andre og ikke talte sammen. Men det var sådan lidt... lidt underligt for mig, men det var tydeligt for mig, at det her var virkelig noget, der havde været rigtig godt for ham. Ja, men det lå ikke i den kultur, du havde været sådan vant til at kende, hvor hverken ham eller jer i eller noget. Nej, slet du, ikke. Så du er glad ved, at han har fået hjælp, men det var godt for ham. Det var godt for ham, så det var ikke overhovedet sådan et eller andet om, at det havde noget med mig at gøre. Nej. Men Johannes var så afsted sådan året efter, og var afsted tre gange. Og så, som jeg husker det, så er der en i vores omgangskreds, der ved, at Johannes har været afsted, og ligesom prøver at spørge, om jeg også har været på en retræte. Det kan jeg bare sige, det har jeg jo ikke. Og så pludselig var det sådan meget sådan målrettet blik, hvor personen så siger, at det må du simpelthen ikke snyde dig selv for. Det kan du ikke. Og hvad, det gjorde noget ved dig? Det gjorde noget ved mig. Sådan har jeg slet ikke vendt det inde i mit hoved, fordi for mig var det sådan lidt, jamen, altså, tage 5 dage afsted på sådan en stille retræte, det var jo sådan, det skulle jeg ofre en af mine ferieuger, og det var jo sådan, at, ja, dengang havde man jo 5 ugers ferie, og det var meget sådan helligt familien, så det var sådan ikke noget, der var sådan... Lå lige for mig at gøre. Men det var sådan, at den her sætning, at det måtte jeg ikke snyde mig selv for, at den kunne jeg bare ikke slippe. Det blev ved med at køre ind i baggrunden. Og så er jeg jo sådan lidt sådan, nå, jamen hvis ikke jeg kan slippe det, jamen, så må jeg jo prøve at gøre noget ved det. Ja. Og så bliver jeg jo så meldt på en retræte. Næste gang Johannes så skulle afsted, og det var så ligesom introduktionen til det her retræte, at jeg selv var afsted på en retræte, og selv fik en erfaring med, hvad det var, og ikke mindst fik en egen erfaring med, hvad der kunne ske i stilheden. Det har jeg aldrig i mit liv drømt om. Det var så den første gang, vi fik sådan et oplæg til en bibelmeditation,
hvor vi fik at vide, at nu skulle du sætte en time af og sætte et ur. Og jeg tænkte, en time? Jeg kan da ikke bruge en time på den her lille, kort bibeltekst. Det var sådan helt... Jeg tænkte, ej, hold da op, jeg ville komme til at kede mig. Det var sådan min første... Det bliver en lang time. ...reaktion. Men der må jeg jo bare sige, at der blev... Ja, om man kan sige slået om kul, det kan man nok ikke sige, men jeg oplevede faktisk, at der skete fantastisk meget i den der time, og det, der skete, det var noget med, at jeg fik kontakt med mig selv, og noget af det, som var i min bagage, som pludselig blev taget sig af. Og det var meget, kan man sige, lægende for mig, og det var meget sådan... et stærkt møde med Guds kærlighed, det at føle sig, eller at føle mig elsket. Så det var meget med, at ja, den viden, jeg havde, jamen selvfølgelig vidste jeg jo, at Gud han elskede mig. Altså det var sådan lidt, at det var jo blevet opdraget med, eller hørt fra barns ben, men at det pludselig landede i et eller andet sted, inden i mig, at det faktisk var sandt. Det kan jeg huske. Det gjorde noget helt særligt ved mig. Så det var virkelig en overgang, hvor du på en måde blev til på en helt anden måde. Det var en overgang, ja. Det var det. At jeg elskede det. Og det satte sig i det lande, det du peger her. Altså det gik i hjertet på dig. Eller ja. Du vidste noget med en viden, som du... ikke bare, kan man sige, skulle fortælle dig selv eller nogen andre. Ja. Så den erfaring, kan man sige, var med til ligesom at sætte en bevægelse i gang, altså efter noget mere i det her spor. Og jeg var sådan meget den der type, jamen hvis jeg oplever noget godt, så vil jeg rigtig gerne dele det med andre. Så det er også sådan lidt sjovt, når jeg kigger tilbage. Jeg skrev sådan noget dagbog hver dag, og det har været godt at ligesom bagefter have det med mig og kunne læse det. Og når jeg sådan kigger tilbage på en af de sidste sider, så havde jeg lavet sådan et lille regnestykke. Og det her regnestykke, det var sådan noget med tanken om, at hvis vi skulle tage noget af det her med hjem, så skulle vi på en eller anden måde have et sted, sådan et retrætested. Nu var vi jo på sådan et retrætested. Jeg tænkte, jamen... Det hører med. Og jeg kunne sådan se på, hvor mange deltagere der var. Jamen, der var omkring 20, og jeg vidste jo, hvad vi havde givet for at komme der. Og 20 gange det her tal, hvad kan det give? Og altså, det var meget, kan man sige, et meget naivt og simpelt regnestykke. Men det viser mig, at der var et eller andet, der frø, der blev plantet eller sået. Altså, at, ja, hvad skal der til for at kan tage det her med hjem? Ja, det er jo smukt, ikke? At den der, kan man sige, pige i dig, eller al den trøst, du fik der, eller det liv og den ubetingethed, og så din, kan man sige, udregningsside, eller mere handleside, den gik så i gang. Nå, jamen, så er det jo det, vi skal. Altså, det var jo da bare sådan et indre team på en eller anden måde. Hvordan kunne det så se ud? Og, altså, det er da også en smuk harmoni, at der var ligesom samstemmighed, at nå, jamen, hvis det er det, vi skal, så... Og det er det, vi gør. Det kunne jo godt have set voldsommere ud og alt muligt, men det er jo på en måde lidt det samme, at det er jo krise i den forstand, noget må slutte, men det er også en mildelig overgang, ikke? Altså det, når du, fordi du jo sådan på en måde siger ja til det. Ja, altså jeg vil jo ikke sådan betegne mig selv som en, der var i krise. Det var jeg ikke. Men... jeg havde også længe båret på, at det her med at ville noget andet, altså da det så ikke blev til, at jeg skiftede spor, da jeg stod over for valget om at skulle læse psykologi eller fortsætte i arbejde, altså der var så alligevel at gå nogle år, hvor der stadigvæk var den her i mig, at jeg ville gerne noget andet. Så der var noget i mig, der sådan ikke helt var tilfreds med status quo, at ja, jeg ville gerne noget andet. Den her uro. Men jeg havde ikke helt ord for, hvad det der andet det var. Nej. Så der var i nogle år der, hvor jeg gik med sådan en
en længsel på en måde med, med at godt og ville noget andet, men altså ikke have ord for det, ikke have lige helt have sprog for det. Ja. Nej, men du bar det på en måde. Det var mere end 9 måneder. Du var gravid mere end 9 måneder. Ja, det kan man sige. Det var i hvert fald det var nogle flere år, der gik der, ja. Og jamen så kan man sige, fra det første møde med retræten der, så gik der jo så 6 år indtil, at vi jo så reelt kommer der til, at vi er ude og kigge på Odan retræte og den. Ja, så lige de første år var det jo ikke sådan så tydeligt, altså i at det var et retrætested, vi ville, men vi var godt klar over, at rammerne for sådan noget var vigtige, så det var ikke bare sådan noget, vi kunne. Nej, det var ikke gøres med venstre hånd. Nej. Men du har jo aldrig gjort noget med venstre hånd, eller hvad man nu kan sige. Altså, det gælder jo også med hendes. Det er jo gennemført på en måde. Ja, ja. Det var jo den her soliditet, selvom du gik ud i det ukendte, så var der substans i det. Jeg tænkte, kunne vi gå? Altså, vi kunne lige se, vise seerne her. Ja, men Heidi, nu skal vi jo lige ned, så skal vi se det her sted. Vi kan jo kun se noget af udefra, og vi har ikke flere kameraer folk på end dig og mig, han har sagt, og mig især. Så men nu, når vi nu går hen til flagstangen, så kan vi så at sige se huset i baggrunden. Så det var så her, det blev til Heidi. Og hvordan fandt du frem til det her sted? Dengang var det jo noget mere, kan man sige, det var ikke helt så færdigt i det, som når vi nu sidder og kigger det her. Nej. Ja, jeg tager den lige herover, så vi kan se, at folk kan se her. Og der har vi så, hvad ser vi herovre, Heidi, når vi kigger? Jamen, der ser vi jo hovedbygningen. Der ser vi jo spisestuen inde bag ved vinduerne der. Og ja. I det røde hus. Og det røde hus, hvor vi derovre, ja. Ved siden af, ja, der har vi kontor i underetagen og køkken på den anden side af huset. Og Johannes og jeg har så første salen, hvor vi har en lille lejlighed, hvor vi bor. Ja, det er det. Ja. Og i det andet hus derovre, i den anden side af bygningen, der er der dagligstue, og der er nogle par værelser på første sal. Og inde bagved, ja, det kan vi jo så måske se, når vi når der omkring, er der jo så kirkerum og opholdsrum. Ja, og så når jeg lige vender den her, så får vi lige gavlen af en bygning dernede. Og hvad er det dernede? Jamen det er jo så en værelsesløg i 2 etager, hvor der er 20 værelser med eget bad og toilet, så der er 10 værelser i hver etage. Det er det. Så vi skulle næsten lige gå ned, så vi kunne se det lidt forfra. Ej, det skal vi ikke det. Det kan vi godt. Ja. Det er jo et meget, meget spændende bygningsværk. Det har jo et langt fladt tag, som skråner på begge måder ned af, ikke? Ja. Og det er sådan en hel ark, og det er interessant, at det syner ikke så meget, men det er jo meget, meget rummeligt. Og så hvis vi først, nu kan vi lige stille os med udsigt ud over, med kamerats udsigt ud over Ådalen her, for det er jo den udsigt, de har fra værelserne. Og det er jo så flot her, det er lige meget. Nu skal I prøve at se her, kære lytter og seere. Det er jo lige meget, om det er sommer eller vinter, eller det er regn, eller det er tørvejr, eller solskin, eller hvad som helst. Så har vi noget af den flotteste ådal her. Og så vender jeg mig lige her om til dig, og så ser vi lige værelset her, eller værelserne, værelsesfløjen, så vi kan se det her hus. Ja. Og der er 20 værelser, med, altså man kan have enkeltsenge, og så det er sådan, hvad der nogenlunde kan være på en retræte her. Ja, og vi er nu på vej ind i retrætestedets hjerte, nemlig den lille kirkesal eller andagsrum, hvor jeg vil sige, der er, hvor stilheden intensiveres, og der er fordybelse, og der er jeg vil sige, gudstjeneste og forskellige tidebønder og den slags ting. Og som I kan se her, så er det jo så flot. Det er jo naturen selv ud i
det er lige ude i skoven. Ja, så er vi så her. Og Heidi, det her, det var jo så det andagtsrum eller kirkesal. Så hvad er det for noget? Hvad er det, når du sagde deroppe, du mødte noget, der var større end dig selv oppe i Sverige til det der? Hvad vil du sige om det der med Gud og dig og møde hinanden og stillhed og opmærksomhed på det og den overgang? Hvis jeg spørger dig, hvad sig noget om sådan noget? Jo, men det var jo nok det på en eller anden måde at komme i kontakt med mit, ja, når iboende i mig, og det at komme i kontakt med, jamen, når man snakker om, at Gud allerede bor i mig, og Gud bor i os alle sammen, og det at egentlig komme i kontakt med, jamen, hvad betyder det, eller hvad betyder det for mig, at han faktisk, ja, på en eller anden måde. ja, så det var ikke, fordi han boede op i Sverige, og du skulle finde ham deroppe. Altså på en måde var det mere en opmærksomhed på, at han var der allerede, eller han er over det hele. Eller? Ja, det var nok den der opmærksomhed på, at der faktisk, at han var i mig. Fordi der var jo alle mulige andre stemmer i mig, der sagde til mig, jamen Heidi, du er jo ikke god nok, og prøv lige at kigge på alle dine fejltagelser og så videre, så du er jo ikke med i den der klub, den indre kritiker havde. Ja, der var så mange ting, der ligesom andre stemmer, der sagde, jamen altså, at det der, det kan jeg aldrig nogensinde fordele i, fordi sådan og sådan. Ja, diskvalificeret. Ja. Ja, så det var den der fordybelse, altså det du havde hørt, og det blev ligesom det landet eksistentielt på en eller anden måde. Så det var da også noget en overgang fra at sådan gå, kan man sige, være rystet i det, eller kritiseret i det, og så til at være mere grundfæstet, eller have det som afsæt til. Jamen det var det, og jeg fandt jo ud af, jamen, at det og så kan man sige at grundfeste, altså blive mere rodfæstet i, at det nye her, eller nyt var det jo ikke, men altså det var en erfaring på en ny måde. Det var en dybere. Ja, at sådan noget som at stilhed, at det kunne være bøn. Altså for mig så var det en anden tilgang til bøn, at det bare at være og kunne være sammen med min skaber, at det faktisk, at der forlangtes ikke mere. Det blev også en ny frihed i, og at det ikke var bundet op på nogle bestemte måder eller praksiser at gøre ting på eller udtrykke ting på, men at den der indre væren, at det faktisk var nok, at det var ok, at det var i orden. Så det var noget af det, der, kan man sige, muligheden for bøn på den måde i stilhed, og så praktisere det sammen med andre, fandt jeg også rigtig værdifuldt i, at det ikke kun er noget, der var en vej for mig, men det her er noget, som jeg deler sammen med andre, der har fundet det på samme måde som mig. Så fællesskabet i at gøre det her sammen, eller være sammen mere end gøre, er det jo, når jeg nu siger det, at være sammen om noget i stilheden, det blev rigtig betydningsfuldt for mig. Og det at skabe et rum, som, hvor kan man sige, rammerne er til den her stilhed, det var også betydningsfuldt. Ja, altså du forsvandt jo ikke ind i et kloster. Du sagde, at vi må finde et sted, hvor vi kan dele det her. Sammen med Johannes og give det videre. Så. Ja, men jeg har jo selv nydt godt af det, Heidi, mange gange. Så tak for det her, at du vil være med, og tak til jer, der så med, og 8. og 3.
hjemmeside, den kommer hernede under, og der er rige muligheder for at gå i Heidi og Johannes' fodspor. Ikke nødvendigvis til at lave et retræte sted, men i hvert fald til at have glæde af at være på retræte. Så tak for, at I kiggede med her til den her udgave af en pilgrimspræsts dagbog.